Satsen har mange stemningsskift og kontraster, og det brugte man ikke ret meget i barokken. Der er mange hvilepunkter, og det er også et kendetegn for klassikken, som også bruger homofoni, som er en førende melodi med akkompagnement. Derover er der brug af sonatsatsformen, som er bestående af en eksposition, gennemføringsdel og reprise, og det vil vores analyse også indikere, hvor er henne. I ekspositionen bliver hovedtema og sidetema repræsenteret, og de er kontrasterende. Tonika er C-dur. Hovedtemaet strækker sig fra takt 1 til takt 20, og det er et meget maskulint udtryk. Overledningen sker i takt 21, og det spilles i dominant tonarten, og det er blidt og feminin, det er det, som sidetemaet også bliver. I sidetemaet starter i takt 31 og spilles i dominant tonarten. Sidetemaet starter her. I takt 33, lige her, sker der en form, som er gennemgående i løbet af hele satsen, og det vil jeg vende tilbage til. I takt 42 starter vores epilog, som også spilles i dominant tonarten, G-dur, og ting for hovedtemaet spilles en oktav højere og blidere, og det afslutter ligesom her ekspositionen. I takt 53 starter gennemføringsdelen efter et markeret opbrud for alle instrumenter og efter en gentagelse. Her bliver temaerne ligesom udforsket, og komponisten improviserer og modulerer med tonarten. I gennemføringsdelen der mødes hovedtema og sidetema også, og de leger lidt med deres kontraster, kan man sige. I takt 61, det er lige her, her er sidetemaet, og det er ligesom også efter et klart ophold for alle instrumenterne. Og en bid af hovedtemaet, det går ligesom igen og indikerer, at komponisten igen leger lidt med de her temaer. Reprisen sker i takt 75, og hovedtemaet starter her med helt samme form, som vi ser i takt 1. I takt 95 sker der en overledning, lige her, og til vores sidetema, som starter i takt 105, lige her. Og det spilles i tonika. Reprisen sker i takt 116, og det er ligesom her, at vi finder hjem igen, og temaerne, de ligesom går i overensstemmelse med hinanden. I takt 122, så er her til allersidst coda, som runder vores sats af. Det var det, vi havde.